længe siden så for. Jeg skal skynde mig. Far, jeg skal til møde. Ja, socialistmøde, hva? Gelinde, gelinde. Sådan. Jeg gør det jo så godt, jeg kan. Hvad er det? Du synes, den er klam? Ja, den står jo over i krogen, og væggen er fugtig. Jamen, jeg har jo sagt, den skal stå i skabet. Stop. Jo, hvor satan bliver knægten af? Ja, jeg sagde til ham, han skulle skynde sig. Ja. Hvem skal tale? Med mand fra Aarhus. Han hedder Sabro. Ja, jeg kender ham ikke, men han skal ikke være så ringe. Smart, smart. Nå, det er du. Du siger nu, er den så pæn, som den kan blive. Ja, kan du komme og holde her, knægt? Far, der er kommet folk både fra Aarhus og Randers og Skanderborg. De samles foran stationen med faner. Ja, men det skal nok blive et godt møde, kan du tro. Og nu kommer vi med vores. Nu skal I vel ikke drikke? Har du nogensinde set mig beskænket, når jeg bar? Nå. Nej, men bagefter, mener jeg. Åh, men bager har mig vel ret til. Jeg har en opfattning til dig fra den københavner social. Ja, men det kan vente. Du skulle da være ved at holde den slags avis, når ikke du kan betale den, Christen Nielsen. Kan det være dig, der skal bestemme, hvad for en avis jeg skal holde? Nej. Hey. Nå, jeg er ellers ked af at rende rundt med den. Nå, du skal til møde, hva? Og med fane. Hvad tror du, kanskje lige råden siger til, at du render til de socialistmøder? Du kan sige til ham, at jeg går til de møder, der passer mig. Selvom jeg bor i hans baggård. Giv mig hatten, Mathilde.